Hej og velkommen til denne video. I dag spiller vi jeg kan ikke lige sige navnet, men ja, vi spiller vi spiller sådan en slags, jeg ved ikke lige hvad det hedder, men lad os bare starte. Så det gælder om, at man skal gøre sådan her, og så være sådan på plads. Og okay, nu er det Uffes tur. Så skal man sætte den ovenpå der. Ja, lad os se. Pigen, hun ødelægger det bare. Hun stiller den op. Hold da, man skal stille den. Ved du hvad, lad os også to bare lige spille. Det er dem der. Nej, jeg vil gerne have en. Jeg spiller mod en anden en. Join me. Jeg ved ej. Jeg er lige. Okay, sådan der, så skal man bare gøre sådan her. Wait, what? Du valgte seriøst. Ja. Godt. Okay, så er der også bare sætte den her i midten. Okay, og så hvis man skal lægge den på den højde, fordi hvis man ikke gør det, så taber man. Tag den lige siden af toppen der. Okay. Så har jeg en god idé. Hvad laver du? Snart over til den her. Åh, hvor fedt. Jeg vil invite det. Undskyld, Nu tager jeg ikke den. Hvad laver du? Her er mit liv. Ved du hvad? Vi går med den øverste, der er fem mennesker i. Jeg prøver og jeg spiller med det. Fem mennesker. Jeg spiller legit med det sammen med fem mennesker lige nu. Nu spiller jeg alene. Boop, så kan man bare sådan der. Ej, og så sætter man bare der op. Og så tager man den her. Og så sætter man bare den der op. Og så tager man bare den her. Og så sætter man bare den op. Og så tager man bare den her. Jeg kan ikke tage de øverste. Okay. Og så tager man bare den her. Og så tager man bare den op her. Oh my god. Tys, det er meget easy. Hvordan? Ja, det er så fedt ud. Jeg faktisk... Okay, jeg tog bare lige den. Men jeg skal tage den her. Og så boop. Og så boop. Sådan der. Ja, jeg tror noget vel. Ja, jeg er stadig den fremme. Den er på æder, men er stor. Nej! Oh my god, du... Nej! Jeg har kun 25 kroner. Hvad er råd til den? Skal jeg købe den? Okay, jeg køber den. Hvad er du råd til? Buy... Equip... Okay, så join min. Jeg købte sådan her i baggrunden. What the heck is? Ja, jeg købte sådan her i baggrunden. Er det ikke fedt? Jo! Okay. Skal der tage en?
you gotta send them. Did you do it? At least okay. Done selling. What the heck? Okay, What? Bali controller player! Så controller player! Så det Xbox. Hvordan er tårnet i live? Ja, der er veltet det. Åh, det var perfekt på næsten. Okay. Til invite mig. Jamen, jeg er lige ved at i en runde, altså bare for mig selv. Du skal bare tage, når du er færdig. Bare lige før jeg får nogle penge. Oh my god, hvorfor faldt den også bare lige? Okay, nu har jeg mange penge. Lige bare der, når du er invited. Okay, ej, en vej. Bare, tror jeg er min. Så du joiner, ikke? Uffe? Joiner du? Uffe? Uffe, der er fire! Ja? Der er fire i min! What the hell? Stop. Du starter! Okay, nu er det ham her. Han blev hvad han skal! Ej, hvorfor gjorde han det der? Hold da, du ved godt... Du er ikke den bedste... Jeg joiner, okay? Så skal du skynde dig at starte det. Okay. Jeg kom ind! Godt. Okay, jeg tager den der. Hvad skete der? Okay, godt. Lad os bare lege det her, det er et sort. Når jeg ikke gør det. Chok! Musikken, det er jo godt. Musikken passer godt. Musikken vil rigtig faktisk passe, det er så godt. Eller så er det hele min skyld. Jeg undskylder så. Nej, ikke der! Ja, der! Ja! Yeah! Okay, better love you. Og så er det bare ham, der han ødelægger det. Seriøst, hvis han gør det. Ja! Yeah. Så ligger han den bare. Bro. Skynd dig at trykke ready, okay?
Ja. Vi gider ikke have ham der med. Gør det hurtigt! Ja, man skal bare gøre det hurtigt. Bip, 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 bup, bup, bip, bip, bup, bup. Hvad laver du? Hallo, nu tager jeg... Læg med vilje! Nu tager jeg en selv for min penge. Det ser lidt... Hvor er det da? Ej, den drejer... Ej, det ser så svært! Ja, den drejer altid rundt. Sådan der, nu tager jeg den for mig selv. Ja. Ja, toppen. Okay, jeg gør det. Godt, du ikke tager nogen i toppen. Skal vi ikke bare sige, vi skal ikke tage nogen i toppen? Uff. Wait, what? Hvordan kom du med? Jeg tror, jeg kom jo ind for mig selv. Tror du? Det kan bare være, what the heck? Laver tårnet til sådan en. Uplug. Vi laver det her tårn til stable tårnet. Nej, jeg har stadig en video i gang. Hvor meget stort har jeres tårn nogensinde blivet? Ej! Oh my god. Åh! Vi er stadig levende. Ja. Prøv at gøre den her. Ja. NEJ! Yes. Åh! Jeg fik 75! Øst mig. Nu skal du ikke starte en truklo. Jeg har lige fået en ny en. Hvad hedder den? Join mig. Jamen, jeg er ikke med på din, jeg spiller lige selv. Det er meget nemmere at spille mod mennesker. De ved ikke, hvad de skal. Det gør det så meget nemmere. Hør du, ham der er the best. Han er bare kød. Han er noob. Så tager lige en sidste tilbage, og så tror jeg, jeg ender videoen. Men hvor? De står sted. Jeg ved hvad, jeg tager lige en gang til. Wait. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej hej!